Vi skal lave, hvad der forhåbentlig kan blive den absolut vildeste pack opening i FIFA 23 på den her kanal. Kunne du også godt tænke dig at vinde gratis FIFA coins? Ja, gratis FIFA coins. Så kig med her engang, mine damer og herrer, fordi Buy MMOG, som selvfølgelig er coinsponsor her på kanalen, laver lige nu en giveaway inde på Twitter. Du kan vinde 100.000 FIFA coins. Der er 5 vindere i alt. Det eneste, du gør, det er, at du skal ind og follow dem på Twitter. Så skal du like, retweet og, hvad hedder det, tag, ja, 2 forskellige venner på det her tweet her, som jeg linker til nede i beskrivelsen. Der er pt. Ikke nogen, der har deltaget i giveawayen. Det vil sige, der er god chance for at vinde. Så ja, hop ind og deltage. Link nede i beskrivelsen. Og husk som sagt også, at MyEmoji er coinsponsor på kanalen, så du kan også gå derind, hvis du mangler billige og sikre FIFA 23 coins. Det er selvfølgelig 100% trusted. Ellers ville jeg aldrig kunne prøve at reklamere for dem, så selvfølgelig får du dine coins. Hvis du har nogle problemer, så skriv til mig, så skal vi nok få det fikset. Så ja, tilbage til videoen. Fordi, som I kan se, mine damer og herrer, vi har nogle Full Champions Rewards. Og det ser ikke ud meget, der står 5 lige nu. Det er bare nogle random player picks, jeg har. Men udover det, så har jeg, jeg har ikke engang styr på, hvor mange pakker jeg har længere. Jeg har bare fået vanvittigt mange random ass pakker, alle mulige sindssyge picks med guaranteed 84 plus 83 plus whatever, you name it. Der er sindssygt packs, det er det, jeg prøver på at sige, okay, så skal vi bare hoppe ud i det. Og jeg mener lige om en gang, at vi starter ud med det her, som er min Food Champions Rewards. Jeg fik i den her weekend, jeg kan huske, om det var 9 wins eller sådan noget. Jeg fik det der sådan klassiske, okay, nu har jeg fået de her nok wins, nu får vi de rewards. Jeg kan ikke huske, hvordan det faktisk gik. Anyways, det er selvfølgelig ligegyldigt. Vi lægger ud med at tage det første player pick, og lad os se, hvad der giver sig der i. Oh, en Nifis Oblak. Fuck yeah. Ja tak. Lad os tage ham. Decent start, er det bare random 84 plus player pick, I'll take it. Og i den næste får vi en Rodri. Ved du hvad, det er faktisk en decent start det her, ikke dårligt. Og så har vi de her player picks her. Spørgsmålet er, hvem er egentlig i Team of the Week i den her uge? Jeg kan se, det er faktisk ikke så dumt. Vi har selvfølgelig Pulisic, som vi så lige før. Der er en Valverde, Chilwell, Konaté. Selv en Dani Olmo faktisk. Jeg ser også rimelig decent ud. Og så selvfølgelig, ja, Valverde fik jeg sagt, for det ikke Lukaku fik, jeg kan ikke huske, hvad jeg fik sagt nogen af dem. Anyways, Ronaldo og Son. De to angriber der, oh my days, de ville være vanvittige. Så selvfølgelig en Rasmus Højlund. Let's go. Så ja, det ser faktisk okay ud det her. Så, well, lad os se, om EA har lyst til rent faktisk at dele ud af de her okay Food Champions player picks. Vi tager den første, og vi, ved du hvad, Ben Chilwell, ham fucking tager vi. Det er faktisk decent, og selvfølgelig Chelsea man, my guy, vi tager ham. Og i det sidste player pick, vi har, får vi, please. Hvad er der en service rate, Sangeré? Igen, jeg har ikke regnet med, at det skulle være hverken Son eller selvfølgelig CR7 eller noget af den stil, så at vi kan få en 20-fælles-hangeri. Ja, ved du hvad? Det er ikke dårligt faktisk. Det er bare faktisk en okay høst. Altså generelt er det bare insane foder. Og så kan vi altså tage et kig på pakkerne her. Det er ikke værd til det. Så der er selvfølgelig Premium Team of the Week pack. Der er en sjældent guldspiller på 84+, 2 sjældne 81+, 2 sjældne 81+, 2 spillere 83+, 10 sjældne 82+. Den her, den gemmer vi selvfølgelig. 2 spillere 84, 3 spillere 84. Altså, som I kan se, det er sådan ret, altså, det er ret, det er ret decent rewards i hvert fald, eller pakker vi har her. Så jeg håber bare også, at vi kan få noget, der ikke er i det mindste fuldstændig elendigt. Please EA, kan vi godt prøve for en gang skyld at give os noget godt? Det kunne være nice. Tak. Og vi lægger ud med vores første board, får vi en Lukas Radetzky. Fin start, det her, fin start. Vi tager den næste mega pakken. Endnu et board. Fransk offensiv med den Abil Fekir 85. Det fedeste ved hele det her, det er, der er også mange SBC's ude lige nu, jeg rigtig gerne vil lave faktisk. Så alt det her foder her, selvom det ikke nødvendigvis er super, super vanvittigt, så er det stadig noget, der kan bruges. Altså, som I virkelig kan bruges. Og vi tager noget, der ligner en walkout her. Portugisisk centerback. Vi tager en Ruben Dias. Oh my god, please. Jeg tror faktisk, jeg har ham som låst i forvejen i klubben. Eller hvad har jeg det? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg føler, at jeg er pæk, men de er sådan, det er altid de samme walkouts. Det er det faktisk. Bare der kigge tilbage i alle mine pæk, om i FIFA 23. Det er de samme walkouts every time. Altså, der er nogle walkouts, jeg aldrig har fået før, og så er nogle, jeg har fået sådan 6-7 gange før. Heldigvis havde jeg dem i klubben i forvejen. Men det er igen nice på. Det var fra en af de der, jeg tror, det var 2x81+, eller sådan noget. Jeg tror, det var den der. Altså, det er faktisk virkelig, virkelig godt. Så lad os egentlig bare tage den næste. Lad os se, om den kan holde samme standard. Well, det ligner det ikke. Vi får et board i hvert fald. Spansk center midt, vi får en Luis Alberto. Ja, nej, det var overhovedet ikke lærende samme, ja, samme kvalitet som før. Så igen, i den næste, lidt bedre FIFA-rated, Joey Tielemans. Og i den næste, det er en 2x83+, den her. Vi får en Manuel Neuer 90. Ja tak. Jeg synes altid, det er tydeligt at se, når det er en walkout, når man kigger på,
okay, slap af, nøjer, what the fuck, okay, vis os de skills, hvad der, wow, what the fuck, slay queen med de skills, altså, jeg synes altid, når du får en walkout, hvor kameraet går fra venstre side, eller, hvor det drejer mod, I ved, hvad jeg mener, så er det altid tydeligt at se en walkout, her, der synes jeg altid, det er svært at se, faktum er bare, det er bare 90 rated nøjer, fucking insane, det var en af de her 2x83 plus, og vi får en Pellegrinias, hvor du er, vanvittigt. Vanvittigt det her so far, come on. Altså vanvittigt er selvfølgelig måske så meget sagt, men det er godt. Altså jeg er fan. Jeg er fan indtil videre i hvert fald. Og vi får den her gang, hvad er det? En, man of the match, Europa League man of the match. What the fuck, jeg har, okay. Jeg var sådan lidt, da kortet kom frem, jeg troede det var en af de der sådan Libertadores, men jeg var sådan lidt, hvad mener du? Vi får en surfish rated Pedro Goncalves, eller hvordan du siger det der, se Goncalves, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvordan du siger det. Prøv at lad være med at hate på mig. Men hvad har vi ellers? En FIFA's rated Grealish. Fuck off Grealish. Men igen, bare et decent foder kort. Ja. Yeah. Så skal vi se, hvad har vi så tilbage nu? Vi har en sjældent guldspiller på FIFA's Plus. Lad os tage den først. Lad os bare sådan lidt prøve at rokere lidt rundt i de her pakker her. Det ligner en walkout igen. Vi får brasiliansk. Vi får, jeg skulle lige sige, er det Thiago Silva? Thiago Silva, center back fra Chelsea. Så igen, det er okay, FIFA's Plus, vi får en 86. Det er svært at klage i hvert fald, vi har oplevet meget værre før, men jeg tænker, vi har de her to, vi har en 50 kopæk, vi har en 100 kopæk, så vi lige få dem først. Fordi, I gotta be honest, jeg forventer absolut ingenting godt. Jeg forventer ikke det mindste godt i de her packs her, og ja, lige præcis. Og så 100 kopækken, og igen, lad os bare få noget. Forventer absolut ingenting godt. Hold your horses, er det en Marcel Sabitzer? Fra United, 4 fish rated in form, fantastisk foder once again. Det er faktisk bare det, en eller anden video handler om. Det handler bare om, at jeg skal have samlet foder, så jeg kan lave nogle fucking vanvittige SBC's. Så ikke dårligt. Ud af alle informs, man kan få i det her team of the week, han er blandt de dårligere. Vi får en Kyle Walker til gengæld, en Paul Pogba, okay. Han går nok ikke for det helt store, og det gør Kyle Walker vel egentlig heller ikke rigtig længere. En 12,5 k, der budt der, eller sådan noget i den stil, ja, nej, okay. Men ved du hvad, det er på ingen måde en skidt pakke, det her i hvert fald. Så er vi altså tilbage ved det her igen. Vi har 10 sjældent 82 plus, vi har 2 spillere 84 plus, vi har 3 spillere 84 plus. Det ser rimelig godt ud. Skal vi ikke starte ud med, vi starter ud med, at der er 2 spillere 84 plus. Og lad os se, og det ligner igen en walkout. Det er Thomas Müller igen. Vi har simpelthen fået Thomas Müller sådan 7-8 gange nu, eller sådan noget. Altså, det er det, jeg sagde før igen. Det er altid det samme walkout, dude. Det er altid det samme. Det er jo faktisk vildt at tænke på, når du virkelig sådan sidder ned og tænker over det. Jeg kan ikke fatte, at det er så ofte, du får det samme. Der er så mange andre spillere. Jeg sværger, der er en eller anden pack rate, vi ikke kender til. Anyways, 10 gange 82 plus. Wow. Man, jeg vidste ikke, for some reason tænkte jeg, at Lewandowski havde en man of the match. Og så tænkte jeg lige, jeg havde slet ikke tænkt, i mit hoved var der kun Lewandowski der. Og så blev det en Zielinski 86 plus, eller 86 rated. Det er vel også okay, det er vel egentlig også okay. Der kan stadig ligge andet decent. I pakken skal det lige siges. Well, det gør der ikke rigtigt. Vi får en Paul Pogba, han er heldigvis tradable, så der kan vi lige gøre sådan der. Nice. Men nu over det. Ej, det var faktisk lidt skuffende. Det var faktisk pænt skuffende, det der. Men med det, vi har to pakker tilbage. Lad os starte med den her 3 spillere 84 plus. Come on. Jeg håber bare på, at vi får et eller andet, der er værd at vise. Og vi får engelsk højre wingback. Reece James. That's it. 3 spillere 84 plus. Alle 3 spillere er 84 rated. Wow, det var virkelig skidt det der. Det var virkelig, virkelig skidt det der. Er du galt en skuffende pack? Og vi har kun en tilbage. En team of the week pack. Den det hele ligger og falder på. Jeg vil sige, ordentligt set har det ikke været nogen vanvittig pack-opening. Ikke lige frem, hvad jeg havde regnet med. Men på den anden side, altså, vi har fået det foder, vi skulle have. Det her har egentlig bare været en super vigtig video. Det har været en vigtig video at lave, fordi det hjælper mig fremadrettet mod at kunne lave endnu federe, større videoer, fordi vi rent faktisk kan lave federe SBC's. Så på den måde, nogen anden skal du have de her videoer her. Anyways, det kan selvfølgelig være, at vi får Ronaldo og sådan i den her pack her, så er det helt bare fuldstændig vanvittigt. Lad os nu se, hvad der gemmer sig i den her Team of the Week pack. Vi får en Christian Pulisic. Nå, det var ikke engang. Oh my days, man.
Okay, well, det er samme rating. For jeg skulle lige til at sige, der kommer amerikansk flag frem, det kan kun være Pulisic. Det var faktisk værre end det, men han er, de begge så fem, hvis rated, så okay. Ja, det vil ikke så slemt igen. Og egentlig et vanvittigt godt kort. Altså, jeg rater simpelthen, hvordan at vi bare har casual 85 rated spillere nu, der er 94 pace, 90 physical, og så 80 plus i de tre andre vigtige stats. Han har så selvfølgelig 3 chance skills og 2 chance flagfod. Altså det er jo selvfølgelig ikke så heldigt, kan man sige. Men på alle mulige andre punkter, er det jo faktisk fuldstændig vanvittigt kort, det der. Et vanvittigt kort. Men ja, anyways, men det var her, det var faktisk det for den her video her. En meget kort en af slagsen, men den skulle laves, så der er ikke så meget andet at sige. Men selvfølgelig så tak fordi I så med alle sammen. Peace out.